Har du hørt, at hønse, han har fået dame på? En af de frække. Vores hønse? Ja. Der ligner kraft, det må der er en ulykke. Han smiler op til begge ører, hver morgen han møder. Ja, fik du duskekonen i går? Nej, hun er sgu lidt slap for tiden. Nå, kan du ikke bare bruge det andet hul? Nej, jeg er sindssygt, men jeg skal sgu da ikke have flere børn. Hej så. Hej. Hej. Godt, I kunne komme så hurtigt. Ja. Ser hun også i går? I må godt tage skoene af, Yes. og også jakken, hvis I vil. Ja, selvfølgelig. Ja. Vi har nemlig en hel del, vi skal have ordnet. Ja. I kan bare følge med. Ja. Ja, godt. Nu skal I bare se, for her har vi korset, og det faldt nemlig ned forleden dag. Jeg vil bare ikke have flere skader. Nå, det er klart. Så jeg ved ikke, kan I lave det? Ja, så det kommer ind på mig, det skal bære jo. Jamen, det skal kunne bære, fordi altså, når hende, vi kalder Valen, hun bliver gennempulet på det her, så er det altså 150 kilo. Det skal det i hvert fald kunne tage. Jamen, vi kan fæstne det op i en tværgården der, det er fint. Ja. Ja. Ej, du skal helst ikke lige sætte dig der. Store Bent, han har nemlig leget babysexter. Han er sprøjtet ud over det hele. Jeg har bare ikke lige fået tørret op. Laver I el? Ja. Fordi knæppemaskinen hernede, den har jeg altså lidt problemer med motoren. Jeg ved ikke, hvad det er. Prøv at se, altså pigerne er fuldstændig vilde med den her maskine, men det der, det går jo alt for sløvt. Det er der ingen, der gider betale penge for, vel? Den skal helst op i de der 220 omdrejninger i minuttet. Det er pigerne fuldstændig vilde med. Det giver simpelthen de vildeste sprøjteorgasmer. Og det er der, jeg tror, det går ud over motoren, fordi væsken ryger i. Jeg prøver at dække det til med det her plexiglas nu, men det hjælper heller ikke. Kan I komme op med en idé? Så vil jeg altså være rigtig glad. Ja. Ja, det vi kan prøve i hvert fald. Ja, godt. Men ved I hvad, så skal jeg lige have jer med ind ved siden af, for der har jeg også lige noget at vise jer. Vil I kunne lave nogle flere suttehuller herinde, for det er blevet et kæmpe tilløbsstykke nemlig. Vil du engang prøve at stille dig? Ja. Ja, det passer fint nok, fordi det er samme størrelse som Bølle og Peter. Vil du prøve at lægge dig på knæ en gang også, fordi så kunne vi også få et til lille Lars nemlig. Det er mere sådan højden, hvor du får en fornemmelse af det. Og ved du hvad, når I er i gang, vil I så ikke nok være søde og måske putte en lille gummiring om de der er der allerede. Fordi vi havde en krigsskade her forleden. En krigsskade? Jamen, det var en af stamkunderne, som fik simpelthen flænset hele biotøjet. Og hvis I laver dem den størrelse her, ikke, så alle kan være med. Okay, det er klart. Ja. Jeg tror, vi tager et hulbord. Godt. Så går vi i gildsalen. Skal vi det? Ja. Torsdag! Nu skal I se her, fordi vi har altså kæmpe problemer med hejseværket herinde. Fordi Jul, han havde lige fået hængt sin kone op i vandret her med en dildo i røven. Så går han ned efter noget kaffe til hende, sætter den sig fast, og der hænger hun så i flere timer. Og det går bare ikke. Det går bare ikke. Nej, det er klart. Nej. Altså, jeg er sikker på, at hun nød det, men altså alligevel, ikke også? Okay. Vil I kunne fikse det hejseværk der, tror jeg? Altså, vi kunne nok godt få en til at kigge på det, jo. Fint. Så tror jeg faktisk... Nej. VVS. Er I friske på det? Ja, Kenny er god til. Godt, for nu skal I se her. Lad falde. Folk ligger med hovederne her ind under, ikke? Og det er et helvedes svineri, for der er ikke noget afløb, og jeg er træt af de kattebakker der og tømme dem, ikke? Ja, det er jo... Hvis der er en fældestamme her et eller andet sted, så lad bare lave et afløb og en tilslutning, så er det fint. Altså, jeg tror faktisk, det er det. Og så vil jeg gerne, hvis I sådan bare slag på taskerne, vil kunne sige nogenlunde, hvor vi er henne prismæssigt. Noget, det skulle have faktura på, eller? De der juleleje, dem stopper du bare. Her kører vi alt hvidt. Det skal I bare vide. Ja, men så skal vi nok lige hjem og lige regne lidt på det, måske. Ja. Ja.